Ude på reviret nyder vi godt af det berømmede skotske vejrlig, der i hast og ganske uforudsigeligt veksler mellem høj klar sol, jagende lave skyer og korte heftige skybrud med både hagl og slud. Jagten afvikles kontant og effektivt, og drevet går i gang, så snart den sidste skytte er sat af og klar. Driver og hunde letter snipperne ind i den tætte skov, og fuglene passerer skytterne i deres karakteristiske flaksende og lynhurtige flugt, så man kun har et kort sekund til at reagere. Og det er ikke altid tilstrækkeligt. I det første drev er der mange snipper, en del chancer og blot et enkelt skud. Drevet tager en lille times tid, og der er planlagt 5 inden det spektakulære aftentræk.